Altså at blive forbundet med Gasolin, det var jo i starten var det irriterende. Jeg spiller jo ikke Gasolin længere, vel? Og nu er jeg mig selv, og, eller nu spiller jeg med dem der, nu spiller jeg med et band, der hedder sådan, ikke? Hvorfor snakker jeg om Gasolin hele tiden, når jeg nu spiller med dem, ikke? Og nu er det 5 år siden, nu er det 10 år siden, ikke? Og tiden gik, ikke? Og folk blev ved med at snakke om det der Gasolin, ikke? Hvilket også er grunden til, at vi sidder og laver det her nu, ikke? Fordi, nå ja, men altså, så lad os da få det dokumenteret på en eller anden måde, ikke? Få det ud af verden, ikke? Altså, så meget vi nu kan, ikke? Men samtidig skete der også det, at eftersom jeg bliver mere moden, eller ældre, eller hvad man skal kalde det, ikke? Mere affældig, jo mere gik det også op for mig, at det havde også været en meget, meget skøn tid for mig selv, ikke? Det var jo min ungdomstid. Og lige netop i de meget vigtige år, der hvor man modnes fra ganske ung mand og til rigtig voksen mand, ikke? Lige den periode, der var jeg så heldig at møde de bedste kammerater, jeg nogensinde har mødt i mit liv, ikke? Har du mistet det gyldne håb, som du fik i gave ved din barnedåb? Og går du tanker i en lukket ræn? Så kom og dans natten lang til tonerne fra en sirenesang. Lad os glemme os selv i de barmhjertige timer fra to til fem. Lad os glemme. Jeg er jo fra 1942. Og jeg er en af den slags, der med et lidt ulækkert udtryk skulle have været en plet på landet. Min far har jeg ikke nogen rindring om. Han var ude af billedet meget hurtigt. Til gengæld levede jeg så alene sammen med min mor i de første 7 år af mit liv. I begyndelsen var det hjemme hos hendes forældre, min mor og morfar. Og på en eller anden måde blev jeg jo sådan en slags ting, som ligesom skulle overstås og klares og ordnes uden for mange dækdar og uden for meget frøvl. Når jeg kom hen til min mormor, der sad i lænestolen og kravlede op på hende for ligesom at få et kram eller et eller andet, så sagde hun sådan en overbærende tone, så sagde hun, nå, skal du have dine 5 minutter? Og så skulle jeg fandme ikke have nogen 5 minutter eller noget. I al den tid, jeg sådan var overladt til mig selv, der opstod der ligesom sådan en søgen efter noget. Og interesserede mig tidligt for religioner, altså forskellige slags religion. Støj og stilhed veksler i Japans religioner. Ikke langt fra Yamabushiernes trommer ligger tempelhaven, der er skabt af sten og sand. Her kan man tavs iagttage den forenklede skønhed og opdager måske, at munkens rive skaber havets bølger. Tenkosans lære er ikke religion, og alligevel er det måske religion, for Franz tro er religion. Altså, ja, jeg var nok det, man kalder en enspænder, ja. I skolen gik det ikke så godt. Altså, jeg var jo en af de der rødder der, ikke? Som ikke kunne finde sig til rette med skolen. Og
en af dem dernede på de bagerste rækker, der synes det var sjovere at sidde og lave ballade. Men på et tidspunkt fik vi lov til at tage nogle grammofonplader med og spille for hinanden, mens vi spiste vores mad. Og en dag der var det Wili Jønsson, som jeg gik i klasse med, der kom med Louis Armstrongs Basin Street Blues. Og der greb jeg mig selv i, at da den blev spillet, der stod jeg og tykkede i takt med løvpostejen der til Basin Street Blues. Vi blev meget hurtigt enormt gode venner og havde musikken sammen. Og hans hjem havde en varme, som jeg sugede til mig. Jeg kan kun huske blide ting for min opvækst, for min barndom. Der er ikke nogen knaster. De første erindringsbilleder, jeg får, det er bare den her gård. Det var meget rummelig og fin. Det var rar. Så var min far vild med opera. Og det er de første ting, jeg kan huske, det er, at de spillede operaplader. Han spillede Benjamin Gigli og Jussi Björling. Han diskuterede altid, hvem der var bedst. Men jeg tror nok, jeg blev enig med sig selv om, at de var lige gode. Vi får et sammenhold, som sådan set egentlig bliver ved, indtil vi går ud af klassen, som så er realeksamen. Vi får begge to en enormt dårlig realeksamen. Musikken blev nok for mig en vej ud af det der kærlighedsløse sted, jeg kom fra. Ikke? Jeg kom i lære, og der træffede sig nogen, der også spillede musik. Og vi begyndte så at spille sammen. Og vi blev jo the talk of the town i en vis forstand. Altså, at vi var de her avantgarde-folk, der spillede den her utilgængelige musik. Indtil at Beatles og Stones kom frem, så pludselig så røg fokus bort for os, og i den grad til den elektriske musik. Jeg kan huske, i begyndelsen, der havde vi ikke meget til overs for det. 3-4 akkorder, og hvad så? Samtidig med, at det alligevel trak lidt i os, ikke? Fordi der var jo noget i det. Og det sidste nye og helt hot og så videre, det skulle man altså hen på Radio Luxembourg for at høre. Det var om natten, og den interfererede lidt. Den lå lige ved siden af Danmark, så det var nogle gange så overtog den ene, og nogle gange kunne man høre den anden og sådan noget. Det var en nat der, at jeg første gang hørte Jimi Hendrix. Hey Joey. Her er han, ikke? Brugte gitaren på en måde, som den aldrig var blevet brugt på før. Man kunne komme ud og flyve med den. Jeg var helt afklaret med, at det var sådan, det skulle være. Og tændt som en i helvede, vil jeg sige. Når din grøvel er stor som en frøjersjø, så er ukendet, der er levet til år. Så er det øl,